Nu sidder vi her med Daniel. Og Daniel, hvem er du? Jeg er Daniel. Jeg er 20 år gammel, jeg kommer fra Frederiksberg. Jeg er blevet færdig, eller jeg blev student sidste år, så nu holder jeg sabbatår. Og der tænkte du, at det sabbatår, det skulle simpelthen bruges på Paradise Hotel. Hvorfor det? Jamen, jeg kørte rigtig skoletræt til sidst, så besluttede mig bare for, at jeg skulle køre en grænseoverskridende fede oplevelse og nogle eventyr med i tasken, så det er blevet Paradise. Og har du fulgt med i de tidligere sæsoner af Paradise? Ja, jeg fulgte rigtig meget med i de 8. og 9. klasse, men de seneste par år har jeg ikke lige fulgt så meget med. Men du tænkte, at nu skulle det være nu. Nu skulle du være Paradiso. Ja, altså, dengang jeg var lidt mindre, så jeg lidt op til de der Paradisoer, der var medvirket i programmet. Det har selvfølgelig ikke været så meget det seneste par år, men dengang jeg var lidt yngre, så har jeg altid gået og leget med ideen om, at om det en dag skulle være mig. Så. Og nu er det dig. Og hvordan er det at være her? Jamen, det er at gå ud over alle forventninger. En ting er at se omgivelserne, udsigten og på tv. En anden ting er at opleve det i virkeligheden. Jeg er super positivt overrasket over alle omstændigheder. Og hvad er det allerbedste ved Paradise Hotel indtil videre? Jamen, det allerbedste er, at alle de mennesker, man er omgivet af. Jeg vil sige, at jeg er utrolig overrasket over, hvor godt vi kommer ud af det med hinanden. Og det bliver fandme trist at skulle sende hinanden hjem, fordi der er ikke nogen, jeg ser hjemme overhovedet. Og hvad er det værste? Det værste, du siger, det er meget, der bliver sendt ud, selvfølgelig. Og nu siger du jo selv, at I har et ret godt forhold til hinanden. Vi har jo hørt en lille fugl synge om, at I drenge, I går og kysser mere på hinanden, end I kysser på bierne. Er du også en af dem? Jamen det der sker, det er, at, at allerede første aften, der kommer drengene pisse godt ud af det med hinanden. Og det bliver måske lidt for mærkeligt, bierne bliver lidt intimt, og det bliver nok skræmt lidt væk i virkeligheden. Så jeg tror, vi har lidt fucket op for os selv. Der skal lige laves et comeback. Så nu går I bare og kysser lidt på hinanden, jer drenge? Ja, det er godt, vi har hinanden. Så pigerne, de er gavmilde med kærlighed. Det er de ikke. Så hvis der skulle komme en pige ind, som skulle være lidt gavmild med kærlighed, og du helt selv kunne vælge alle i hele verden, hvem skulle det så være? Alle i hele verden? Det er et godt spørgsmål. Sig Rikke. Rikke Gørensen simpelthen. Ja, hun er den smukkeste kvinde, jeg har meget længe har set. Nu har du haft anledning til at møde pigerne. Hvordan er pigerne inde på Paradise Hotel? Jamen, pigerne de er pisse søde. Der er rigtig stor forskellighed mellem pigerne. Det skaber en rigtig stor mangfoldighed, og det skaber et rigtig godt fællesskab, i og med at vi er så forskellige. Det er rigtig godt til at stimulere hinanden. Din spillestil herinde, er du typen, der spiller med hjertet eller med hjernen? Jeg spiller med hjernen. Så vi skal forvente, at du smider kuglen, hvis du står i en finale? Det kommer også så meget ind på omstændighederne. Hvis jeg står sammen med en medspiller, der jeg synes har fortjent det lige så meget, som jeg har, så nej. Men hvis det er en, der måske ikke har, så kunne jeg sagtens finde på at smide kuglen. Og hvis du tager alle pengene selv, ved du så, hvad de skal bruges til? Ja, umiddelbart vil jeg sige noget lejlighed, nogle investeringer. Og hvis du skal give vores seere et eller andet fun fact om dig, hvad kunne det så være? Jeg kan godt lide poesi. Er det rigtigt? Ja. Hvilket slags poesi? Jamen, det strækker sig meget bredt. Digte til prosa, romantik. Så. Wow. Det lyder lidt som om, at vi har en romantiker med i Paradise i år. Er du det? Jamen, i virkeligheden er jeg også bare en håbløs romantiker. Så det kan være, at hvis der kommer en sød pige, tjekker en sød pige ind, så kan det være, at du lige læser et digt op for hende? Ja, det skal ikke kunne lugte. Overhovedet ikke. En gang imellem, så er det jo sådan, at nogle af spillerne herinde, de får sådan lidt et label, du ved. Det er hotellets klovn og hotellets diva. Og hvad vil du sige, at du er? Jeg vil sige indtil videre, så tror jeg måske, at de andre deltagere anskuer mig lidt for at være funny guy. Sådan som tænker lige nu, det er hyggespreaderen. Og nu sidder du jo ligesom på Paradise Hotel i Mexico, men det er der jo ikke særlig mange, der ved derhjemme. Så hvad har du ligesom sagt til dem derhjemme? Jeg har sagt, at jeg skal aftjene værnepligt. Okay. Den er også rigtig god, spirende. Og den er de hoppet i med begge ben? Ja, jeg skal ud og forsvare fædrelandet. Sådan. Og hvad siger din familie til, at du ikke er ude og forsvare fædrelandet, men på Paradise Hotel? Ja, min
min far, han var egentlig positivt. Nej, min far, han synes egentlig bare, det var pisse fedt, at jeg skulle få alt ud af oplevelsen, hvis man kan sige det sådan. Hvorimod min mor var nok ikke mere tilbageholdende. Jeg synes ikke, det var en pissegod idé. Så. Men jeg fik lov sidste ende. Så mor, hun sidder måske ikke allerforrest foran skærmen, når Paradise løber over fjerneren? Nej, det vil jeg i hvert fald ikke kunne. Så er der noget galt. Og nu har vi jo været lidt inde på pigerne, men sådan noget med at have sex på tv. Er du åben over for det? Umiddelbart så vil jeg jo sikkert sige nej. Men man er jo også bare en mand. Og jeg synes ikke, man skal fortrænge de ting, man har lyst til. Så hvis det sker, så sker det. Sådan. Og hvad så med det her med, når Paradise ligesom løber over skærmen, så får I jo en del opmærksomhed. Glæder du dig til det? Jeg er sådan lidt både og. Jeg tror, det bliver med blandede følelser. Både positive og negative indtryk. Håber selvfølgelig mest positive. Og når det ligesom er slut alt det hele, hvad skal din fremtid så gå med? Jamen, jeg vil gerne starte på universitetet, Københavns Universitet næste år. Læse sociologi. Så der er ligesom også et stort overlap i Paradise, hvis man kan sige det sådan.